Mit navn er Daniel. Jeg har udforsket mange afkroge af livet. Og nu er turen kommet til døden. Det eneste sikre her i livet er, at vi alle skal dø. Men hvorfor taler vi så ikke om døden? Og hvad sker der egentlig, når vi dør? Det vil jeg prøve at finde ud af. Velkommen til Daniels mausoleum. Hej Daniel. Hej Stig. Velkommen til mit mausoleum. Tak skal du have. Værsgo i den vej. Og så skal vi lige passe på, at vi ikke bliver fuldt af hende, når vi passerer. Det er lige tidligt nok. Ja, værsgo til plads. Den Hena, du er jo psykolog og seksolog og har brugt hele dit liv på at nedbryde tabuer. Men som du siger, det eneste tabu, du ikke eller dit eget personlige tabu, som du ikke har nedbrudt, det er døden. Hvordan kan det være? De andre tabuer, dem har jeg vidst noget om. Det her, det ved jeg jo ikke rigtig noget om. Det er jo en mærkelig ting, at vi ved ikke noget som helst. At vi snakker om, at nogen er troende. Ikke? Ja. Og det betyder i virkeligheden, at de er bedrevidende, og de regner med, at de er helt sikre på, at der er noget bagefter. Og det kan man jo ikke være. Man kan højst tro det. Og jeg tror altså ikke, at der er noget, men jeg kan ikke vide, at der ikke er noget. Hele essensen i det at tro, det er jo netop, at der ikke er noget konkret viden bag. Ja, jeg lavede for mange år siden en sang. Det var sådan nærmest, hvad jeg kalder en arbejdsgiversang. Okay. Det var på den der melodi, du må få min sofacykel. Ja. Du forflæskesteg i himlen, når du dør. Du forflæskesteg i himlen, når du dør. På vor herres lille ager bliver den fed, der før var mager. Du forflæskesteg i himlen, når du dør. Det er sådan noget, arbejdsgiver kan synge for deres arbejdere, når de kommer og vil have mere i løn. Ikke? Så kan de trøste dem med det. Nå, men du kan stille dine forslag. Når det senere. Okay. Ja. Som du ved med alle programmer, så har vi her i programmet vist meditativ, som jeg illustrerer her med det her teamklasse, som jeg nu vil sætte i gang. Når sådan er løbet igennem, så har vi ikke mere 20 i programmet. Aha, det er, hvad vi har. Jeg sætter det i gang nu. Ja, ja. Men hvordan har du det egentlig med at blive mindet om døden? Jeg tror, jeg har ligesom de fleste andre mennesker, at jeg er bange for døden. Det var jeg ikke klar over. Jeg tror, det er 20 år siden, jeg fandt ud af det. Fordi indtil for 20 år siden, så gik jeg og snakkede om, at jeg havde regnet med, at jeg blev 115. Og det var sådan lidt som en spøj. Jeg bliver nok 115 år, det regner jeg med. Indtil det gik op for mig, at det var fordi, jeg gerne ville udskyde tidspunktet mest muligt. Så det var i virkeligheden, fordi jeg var bange for døden, når jeg sagde 115, ikke? Jo, men hvorfor de 115? Man kunne have sagt 120, 130. Ja, det er rigtigt. Jeg har også en akupunktør i øjeblikket. Hun regner ikke med, at jeg bliver mere end 112. Nå, men 112 vil der alligevel også være en fin alder. Ja, det vil være en fin alder. Foreløbig er jeg nået til 89, uden de værste skavanker. Altså, jeg har det jo lidt sådan, når jeg for eksempel køber 5 pakker tobak, så siger jeg håber, jeg får brugt dem alle sammen. Nå, det vil være skønt, hvis der er noget. Ja, hvis det gik til spilde, ja. Jeg har haft forskellige venner. Jeg har haft 3 hold venner, hvor jeg en hel del er døde nu. Og hver gang, så bliver jeg vred på dem. For jeg synes, det er taktløst af dem at dø. Jeg har ikke været til mange af deres begravelser, og det har jeg haft et dårligt samvittighed over, indtil jeg opdagede, at de kommer sgu da heller ikke til min. Nå, okay, ja, det er det jo spændende. Ja. Det bliver forbandet ensomt at være 115. Der er ikke mange tilbage. Altså, allerede nu kan jeg jo se, 3 hold venner er døde for mig. Der dør en lille smule af en, når de dør. Fordi man har altså en ven, man spiller meget skak med, for eksempel, ikke? Så dør han, så går hele den side, der hedder at spille skak, den forlader en sammen med ham. Det er ikke det samme at spille skak med nogen andre. Hvordan bevarer man
stadigvæk, jeg vil ikke bruge ordet optimisme, men stadigvæk et eller andet, at man ikke går fuldstændig ned med fladet over det. Jeg er privatpraktiserende psykolog, så jeg har stadigvæk klienter. Og hvis de har det lidt trist, så siger jeg, ved du hvad, livet er en gave. Det eneste, vi ved med sikkerhed, det er, at vi får udleveret et tidspunkt fra vi fødes og til vi dør. Ja. Det er det, vi ved med sikkerhed, ikke? Jo. Den gave får vi udleveret. Se kraftedende og få den dukket op, få den pakket ud og få gjort noget ved det. Det gælder om at få det mest muligt ud af det. Og det er sådan set det, jeg også selv lever efter. Og have det så skægt og hyggeligt og sjovt som muligt. Lære nye ting. Jeg lærer stadigvæk nye ting, selv i min høje alder af 89. Mm. Jeg kan godt byde dig på en kage. Hvad er det for noget? Det er... Og det er sådan nogle med skeletter på. Ja. Jeg tager et enkelt lårben. Okay. Tak for det. Jeg tror, jeg snupper en arm. Ja. Giv den hele armen. Ja, det kunne man også. Altså, Sten, du er 89 i dag. Altså, de fleste mennesker, hvis man må have lov at sige det på den måde, ser jo frem til deres, når de kan gå på efterløn eller folkepension og holde op med at arbejde, men du er stadigvæk praktiserende psykolog. Ja. Bliver du aldrig træt af det? Nej. Jeg tror, det gik op for mig, det er ikke så forfærdeligt længe siden. Ja. Det gik op for mig, at folkepensionister og arbejdsløse, de har 2 problemer fælles. Okay. De har aldrig ferie, og de har aldrig fri. Okay. Altså det der at sige så, nu har jeg fri, det har de jo ikke. De har jo altid fri. Eller, nu tager jeg på ferie, eller jeg glæder mig til at tage på ferie. De har altid ferie. Hvordan så det er vigtigt at blive ved, så længe man kan. Lad os nu bare lige sige, at du sover stille længe i aften. Og ikke vågner. Ja, og ikke vågner, som det er. Ja. Føler du så, at du har fået det bedste ud af livet? Ja, jeg tror ikke, der er jo altid et eller andet, men jeg lavede for nogle år siden en stor undersøgelse af ældre mænds seksualitet. Den vil jeg gerne have lavet færdig. Okay. Og så har jeg spildt 6 år af mit liv på at læse til læge, fordi det var min mors ambition, at jeg skulle være læge. Ja. Og den sidder lidt i mig på den måde, at jeg kunne godt tænke mig at lave den der undersøgelse, som jeg snakker om, færdig, og så sende den ind som en doktorafhandling, så jeg kunne blive doktor med. Det kan man godt. Nå, okay. Så kunne jeg få opfyldt min mors drøm. Det vil sige, slå to fluer med et smæk på en anden måde? Ja. Der er jo ikke nogen af os, der ved, hvad der sker, når vi dør. Men jeg har et bud fra en forfatter, der hedder David Eagleman, på, hvad der måske kunne komme til at ske. Her har jeg 3 konvolutter. Her er der jo 3 valgmuligheder. Jeg tager den midterste. Okay. I det hensynet genoplever du alt, hvad du nogensinde har oplevet. Men begivenhederne er nu arrangeret i en anden rækkefølge. Alle de øjeblikke, der har noget til fælles, er nu lagt sammen. Du sover i 30 år uden at åbne et øje, og tilbringer 7 måneder med at have sex. 2 uger går med at overveje, hvad der sker, når du dør. 5 dage med at knappe knapper og lyne lynlåse, og 4 minutter med at overveje, hvordan dit liv ville have været, hvis du kunne lave om på begivenhedernes rækkefølge. Du må godt åbne øjnene. Ja. Og det er ikke faldet mig ind, at det kunne lade sig gøre at opleve sit liv på den måde der. Det er jo det er et bud, men altså... Man kan jo forestille sig meget, også det, som du nævner der, selvom det virker lidt forvirrende. Jo. Men vi kan ikke udelukke noget. Har du selv en forestilling om... Nej, det har jeg faktisk ikke. Jeg har ikke spekuleret på, hvordan det kunne være. Altså, der er mange, der snakker om, hvordan de regner med det er. Muslimerne har deres med de 22 jomfruer, eller hvad det er. Ja. Dem er jeg ikke spor interesseret i. Jeg tror, at jomfruer er meget, meget kedelige. Ja, okay. Dels er de besværlige, og dels er de kedelige, og de kan stadigvæk huske, hvad deres mor har sagt. Og sådan, og så jeg tror ikke, de der jomfruer er særlig attraktive. Jeg har altid foretrukket modne kvinder.
Man kan tro, at der er det og det, man kan tro, at der er det og det. Men altså, jeg vil da ikke udelukke, at den dag, hvor jeg pludselig ser døden i øjnene og ved, nu sker det altså, at jeg så går hen og bliver frygtelig religiøs. Det vil jeg slet ikke udelukke. Man kan ikke stole på sig selv i den retning. Sten, jeg har jo læst, Mathieu, nu kan jeg lige huske den pågældende artikel, men du har nævnt, sagt, at hvis der nu var noget, det er ikke, men hvis der nu var, så ville du jo ikke flage for højt, fordi så kunne det jo være, at han sagde, nå, ham Sten, han har vist gjort sig grydeklar. I mange år, så nægtede jeg at lave testamente, og sige, hvordan jeg ville begraves og alle de der ting, fordi jeg havde sådan en fornemmelse af, at hvis der nu var en Gud, og han så sad og kiggede ned og siger, at nu Sten skulle grydeklar, han havde lavet testamente, og han havde sørget for, hvordan han begraves, og hvor han ville brændes og alle de der ting. Nu har jeg så taget mig sammen og fået lavet testamente, og så sent, det er ikke mere end en uges tid siden, min kone og jeg snakkede om, hvad vi kunne tænke os, hvad vi gerne ville have sunget, og om vi ville have præst eller ej, og så videre, ikke? Skal man så sige, at nu har du faktisk et eller andet... Jeg ved godt, det lyder flabet at sige, om du har gjort dig... Grydeklar, det må siges, det er jeg. Hvorfor grydeklar? Det lyder jo som om, det er en ret, som skal... Grydeklar, det betyder parat til at blive stegt, ikke? Og jo. Da jeg skal kremeres, så vil jeg jo også blive stegt ved den lejlighed der, ikke? Nå, okay. Der havde jeg en anden oplevelse for mange år siden. Ja. Havde jeg en pejs, det var under krigen, og den var lidt livsfarlig, den pejs. Man kunne godt vågne en morgen og være død, fordi det var kulås der. Jo. Og det var på et tidspunkt, hvor jeg var meget lykkelig og meget forelsket, og vi havde et forfærdeligt godt sammen. Og der snakkede vi om noget, der egentlig undrede os. Det var, vi har det så dejligt, så det gør ikke noget, hvis vi dør. Så sådan kan man også have det over for døden. Så vi har det så dejligt, så det gør ikke noget, hvis vi dør nu. Så det er en underlig modsigelse, en underlig paradoks. Jeg kan ikke forklare det. Sådan havde vi det. Jeg kan se, at tiden er skulle være at være gået, Sten. Men altså, det skulle være hyggeligt, at du havde tid til at komme hernede i mit mausoleum og give dit bud på det der med tabu om døden, blandt andet. Ja, det er et muntert emne. Ja, godt nok ikke på de fleste folk. Nej, det skulle ikke. Jeg ved ikke, om det føler, at vi kom godt nok rundt om. Der er ikke noget, vi mangler at forvente. Jeg kommer til, at jeg lavede en helt anden sang engang. Det var sådan en engelsk frelsersang, der snakkede om, når nu jeg kommer op til vor Herre, vil jeg så have duelighedstegn nok. Og så arbejdede jeg på at lave en oversættelse, som ikke var alt for sentimental. Og det fandt jeg så ud af, at det hed Sømandens tro, håb og tvivl. Skal jeg synge den for dig? Jo. Og den lyder: Jeg kan mærke et savn efter himmelens havn, som jeg når min sjæl går til kaj. Gennem nåden jeg går, for min frelser jeg står. Kan der blive en vinge til mig? Kan der blive en vinge til mig, når med tiden min sjæl går til kaj? Og jeg frelst hviler ud på den højeste bud. Kan der blive en vinge til mig?